Det er en meget sjov historie. Jeg blev målmand, fordi jeg havde for meget temperament simpelthen, da jeg var yngre. Så jeg fik at vide, at jeg blev sat ind på målet for at køle lidt af, så jeg ikke havde så mange aggressioner, jeg skulle ud med ude i marken. Så, men jeg føler mig godt til rette derinde mellem stængerne. Stille og roligt. De kalder mig den sure gamle mand, og det ved jeg ikke rigtigt, hvor de kommer fra, men jeg synes egentlig, jeg er stille og rolig og altid meget godt humør og meget professionel, så jeg synes, jeg er stille og rolig. When he's playing the ball, then you're already on your way with one step. Altså, som du siger, så er der selvfølgelig et vis pres, og når en målmand laver fejl, så kan det koste et mål en gang imellem, og det er ikke ligesom en angriber, som kan brænde fire kæmpe chancer i en kamp og ikke score, og så alligevel så scorer han ud af ingenting og bliver dagens held, hvis man kan sige sådan. Så det er selvfølgelig lidt et andet pres, der er på en målmand, men jeg synes, det er med til at gøre en stærkere, både mentalt og også rent sportsligt, så jeg har det helt fint med det pres. That's it. Now you can react. Forklaringen er selvfølgelig, at vi har arbejdet rigtig meget med den defensive del af holdet, og det har fungeret rigtig fint på det seneste, kan man sige. Og så kan man sige, når man først er begyndt at holde clean sheets, så er der selvfølgelig også nogle mentale aspekter i alt det der. Og man har selvfølgelig lidt anden tro på, at når man træder ind på banen, så er man lidt mere uovervindelig, end hvis der er blevet scoret mod en tidligere. Så man har den der følelse af, at vi går på banen i dag, og vi kan i hvert fald ikke tabe, fordi at, vi er så dygtige defensivt, og vi lukker meget, meget få mål ind. Så det giver selvfølgelig noget mentalt, at man føler, at man allerede inden man starter, at man ikke kan tabe. Det siger sig selv, altså som målmand, der er det jo lidt ligesom at score et mål, så for en markspiller. Hvis man kan vælge mellem at vinde 2-1 eller 1-0, så tror jeg, at alle målmænd vil vinde 1-0. Det er jo lidt vores måde at måle tingene på, som man kan sige sådan. Tror det godt tippet over det der, så på tværs. Jamen, det handler selvfølgelig også om at lave nogle aftaler med de individuelle spillere. Hvordan man vil have, at de skal dække, og altså, hvis der bliver skudt, så om de skal op og lukke af for skud, eller om de skal dække den ene side af målet, eller den anden side af målet. Der er jo mange aspekter i det der også, så for, i bund og grund så handler det selvfølgelig også om at have nogle aftaler med de fire bagerste. Jeg synes, vi er nået rigtig langt. Efter en lidt svingende start på sæsonen, så synes jeg, som du selv sagde, så er vi kommet rigtig godt efter det med en masse clean sheets, og det er rigtig godt. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.